Jo, velkommen til den her video. I dag skal jeg vise mit lokker. Så starte med kiks. Ja, det er dem, jeg har. Pretty boring. Og så har vi... så kan vi lige se nogle af dem her. Altså, jeg kender ikke så mange, der har rørt dem her. Men jeg har pisse mange af dem. Hey, det har faktisk ikke engang. What the fuck kan du se? Nogen har. Nå, så. Lighter. Her er en lighter. Travel skirt lighter. Nej, jeg må også godt lige fortælle mig, hvis I ser nogle rare ting. Jeg ved ikke, hvor nogle af de her ting er. Jo, den har jeg lavet rare. Her er et pickaxe. Her har jeg i hvert fald nogle fine rare. Så er der bare lidt med de her Frost Season. Så er nogle af dem her. Så er det Icon Series. Marvel Series. Slave Series. Star Wars. Og normale her. Jeg har mange fede ting. Den der. Icebreaker. Den her. Og i næste video, der vil jeg vise nogle kombos. Nogle gode kombos. Så har vi backbling. Jeg har ikke så meget backblings på, så... Husk at skrive i kommentarerne, hvis I finder noget, der er rare. Target skins. How Frozen Series. Gaming Legend Series. Icons. Kim Kardashian og Clicks. Booga. Cabby Lame. Marshmallow. Og nogle andre ting. Peely. Så er det nye skin. Den her har jeg hørt, der er lidt rare. Den her den er i hvert fald rare. Så er den her. Mange andre. Jeg har fandme glemt det, men... De synger emotes. Starter. Ja, pisse mange emotes. Jeg kan lige vise nogle af de der. Take Jill. Oh, take Jill. Hvad har jeg med rare emotes? Den her tror jeg, der er på det ikke. Det har jeg med. Den her tror jeg, der er. Her er 27. Sidekicks. Det er til Sigma Boy. Og så går Banan Superman.
Blue. Raps. Her er mange raps. Så den her på. Musik, biler. Der er nogle par biler. Ja, jeg tror, det var det for den her video. Ses.